I denne her lille screencast, der skal vi se på, hvordan at vi kan bruge værdikortet til vores opgave. Jeg går ud fra, at I har downloadet og pakket data ud, som jeg har vist. Og nu vil vi gerne have det omsat til et kort, som minder lidt om det her. Så vi skal ind i GIS, og så skal vi tilføje et lag her, og der skal vi hen og finde det. Og på min computer, der ligger det her og hedder værdikort Silkeborg Kommune. Og vi åbner. Og så får man sådan et sort kort her, og det er bare et udtryk for, at der er en hulens masse firkanter, som sidder tæt på hinanden. Hvis vi lige går ind og ser, hvad er det egentlig for et datasæt, så klikker vi to gange her. Og så i stedet for enkelt symbol, så kan vi for eksempel sige, at vi vil gerne have gradueret, og så kan vi se, hvad er det for noget, vi kan vælge. Vi kan vælge bygningens værdi i kroner, og det kan vi jo prøve. Så kan vi sige, hvor mange klasser vi vil have, og vi vil gerne have naturlige pauser. Sådan. Så skal den lige tænke lidt over det. Så finder den frem til et eller andet. Det kan vi jo lige prøve at se, hvordan det ser ud her bagved. Og vi kan ikke se andet end det bare sort, og det er simpelthen fordi, at firkanterne, altså der er simpelthen så mange, så stregerne på firkanterne, de fylder meget. Hvis vi zoomer lidt ind, så kan vi se, at der er de her firkanter. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi gør noget andet i stedet for bare at få vist værdien, fordi der er noget smart ved det her datasæt. Det er, at hvis vi går ind og i stedet for vælge gradueret, så vælger vi regelbaseret. Så har vi tidligere lært, hvordan man kunne det, og det er noget med, at man trykker på plus for at tilføje en regel. Og denne her, den ser lidt sjov ud, at den sidder der. Men man kan altså lave en regel, for eksempel, at man kun vil have vist meget dyre grunde, eller meget billige grunde, eller et eller andet. Og den regel, jeg godt kunne tænke mig, at vi laver, det er en regel, der knytter sig til det datasæt, eller den del af datasættet, der handler om kælder. Fordi der står simpelthen, om der er kælder i datasættet for hver enkelt felt. Og hvis nu vi siger kælder større end 0, så kan vi jo sådan set hvor søren har vi den her? Kan vi også bare skrive den større end 0, ja, så vil den jo finde alle de steder, hvor der er kælder. Og det er interessant i forhold til vores oversvømmelse, så det skal vi lige skrive. Område med kælder. Sådan. Og hvilken farve skal den have? Ja, vi kan gøre den rød. Og så kan vi lige sætte rammen fra. Det gør man hernede. Ingen pen, det vil sige, at nu har den ingen ramme, det vil sige, at den har kun en farve. Og så siger vi OK. Og nu vil den altså vise de røde områder, det er der, hvor der kælder, og de grønne, det er der, hvor der ikke er kælder. Måske skulle vi simpelthen bare slette de andre. Så det gør vi så her. Med at lige trykke der, og så trykke på slet. Så nu har vi kun områder med kælder. Og det er jo interessant at sammenligne med de områder, der er oversvømmet, så det kan vi jo gøre. Vi kan hente vores data ind. Jeg har en, der hedder oversvømmelse her. Det er de oversvømmede områder, jeg har. Og så skal jeg lige ind og finde området, jeg højreklikker og siger zoom to layer. Så finder jeg altså et område her. Og det vil sige, at nu kan jeg faktisk zoome ind. Ups. Nu kan jeg zoome ind til Kjellerup her. Og der kan vi se alle de røde områder. Det er altså områder, hvor der er kælder. Så det vil jo være problematisk, fordi de vil få vand i kælderen, hvis de vel og mærke overlapper de her områder. Så kunne vi, ligesom vi tidligere har gjort, så kunne vi lave et overlap mellem de to.
Så det vil sige, at vi kan gå ind og sige vektor, og så kan vi sige spatial analyse, forskningsfaktor og spatial analyse. Så kan vi så sige, vælg objekter i værdikort Silkeborg Kommune, som krydser objekter i oversvømmelse og tilføjer til Canvas. Og det skal den sikkert regne en del på.